Rasmus lige vise, hvad han kan lave her på Linux Mint'en. Og hvis der er andre effekter, du vil vise, så kommer du bare med det. Flot. Der er Og hvor længe er det, du har arbejdet med det der system, Rasmus? 2-3 timer. Det er flot klaret. Hvad har du brugt 3 timer? Jeg ser 2-3 timer på den her. Er der sådan en nedvund? Flot.